Jeg hedder Tanja, jeg er 15 år, og jeg bor i Vejle. Fordi at, min mor døde, da jeg var 11, jeg har 7 søskende, jeg er hunde, jeg er katte, fugle, kaniner, marsvin, hamster, lidt af hvert. Men jeg savner Horsens for det meste, altså det er mit liv for helvede. Og undskyld, så lige bandet, men jeg savner Horsens, altså. Horsens, baby, få mig tilbage. Eller, Gud, få mig tilbage til Horsens. Okay, hold bare kæft med det nu. Jamen seriøst, personligt er jeg elsker musik, jeg er lidt en rock'n'roll. Altså, min far, han giver mig ikke rigtig lov til mange ting, men jeg må nyde min familie, mens jeg kan. Jeg har brødre, jeg har søstre. Hvad kunne man ønske sig? Men jeg savner Horsens virkelig meget. Men jeg ved ikke, hvem jeg er. Jeg er bare en pige. Bare en pige, ja. Altså, nogle gange hører jeg folk grine af mig bag min ryg, og hvad jeg laver og sådan noget. Men jeg tænker, ser jeg virkelig så dum ud? Hvem er jeg selv? Altså, ikke mobbe andre. Altså, hvis du mobber dem. Nej. Fordi, hvis du mobber mig, du kan godt tilgrimme med mig. Det er jeg fuldkommen ligeglad med. Det slår jeg helt fast på. Men, ikke genere mine venner eller familie. Hvis der er noget, du gør ved dem, så gør jeg noget ved dig. Og mit verden og mit liv, ja, det har 2 steder. Her og i Vejle. Jeg ser ikke ud af meget, men jeg kan en del. Jeg går på handicap anderledes skole her til at starte med, men efter sommerferien, enten var det den 10. eller 11. august, der skal jeg til at starte på efterskole, og det glæder jeg mig til. For der møder jeg sådan mere normale mennesker. Ikke for at sige, at min skole er normal, det er altså bare sådan, det er fordi, I ved, hvad jeg mener, og det, tja. Men livet kan jo ændre sig på mange måder. Og min rigtige far, han hedder... stop. Altså, jeg bor hos min papfar, Dion. Det er ham, jeg bor ved. Og så har jeg haft en papfar, der hedder Bobby, der kaster ølflasker og sådan tror og sådan noget. Og det kom efter os og alt muligt. Og min rigtige far, Jan, ham havde jeg ikke set, da jeg var lille. Men takket være min papfar, Dion, så fik jeg lov til at se ham, da jeg var 11 år, og efter min mor døde, mit liv har ændret sig meget. Altså, nogle ting jeg er blevet bedre til, og andre ting jeg ikke er blevet bedre til. Men sådan er verden. Og jeg ved, at verden, den kan ikke lide mig. Nej. Og min Gud, han tog min mor fra mig. Det er sådan, jeg føler. Men jeg har måske bare for meget tro. Men det er sådan, jeg er. Og jeg glemmer ikke mit liv. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil altid være den, jeg er. Jeg er lille, jeg er ikke hurtig. Jeg er buttet. Altså, buttet. Men jeg er mig. Og det er der ingen, der kan løbe om på. Jeg er ikke høj. Jeg er ikke smuk. Jeg er ikke klog. Jeg er ingenting. Men jeg er her stadigvæk i verden, og det er det, der tæller for mig. Jeg bliver sørget for, altså, et liv, det er bare, det kører rundt i ring, altså, men det er særligt for mig. Det var alt herfra. Jeg håber, I nød min lille video, og så, hvem jeg var. I må have en god dag, en god sommerferie. Slut herfra.